Jeg hedder Oliver, og jeg er 21 år, og jeg er lærer som rustfri kleinsmed her hos Dansk Stålmontage. I min fritid der for det meste skruer jeg lidt i biler sammen med mine kammerater, og ellers så spiller jeg noget, der hedder Airsoft. Det vi laver, det er, at vi laver procesanlæg og slamanlæg til grøn omstilling for eksempel, og vi laver også ting til vindmøller. Jeg valgte rustfri kleinsmed, fordi det er mindre beskidt, og så er der også noget mere mekanisk over det med, at det er procesanlæg og fødevareindustri osv., hvor der er nogle mere mekaniske dele og ting, der ligesom skal fungere sammen. Altså jeg vil sige, blandt lærlingen, der er der rigtig god humor herude. Om fredagen så plejer vi alle sammen at tage ned på en lille bar, vi har hernede. Også lærling, og så får vi lige en enkelt øl til god weekend. Så er der rigtig godt lærlingssamhold herude. Jeg fandt min læreplads ved, at jeg har en kammerat, som er i lære hernede. Og jeg har mødt nogle af svendene i fritiden også, så det virkede rimelig oplagt. Og så arbejder de med mange af de forskellige ting, jeg godt kan lide at arbejde med. Store anlæg og fedt rustfrit arbejde, hvor man virkelig får lov at lave noget. Også at det hele det ikke bare er læseskråd, men at man skal tænke selv og lave rigtig meget selv.